Jens di tenermi la mano con la sua voce e di far emergere il suo discorso da quella parte del corpo che è più vicino alla mia mano. Solo questo, tenere la mia mano con la sua voce e rispondere ai movimenti della mia mano, cioè reagire alle sue azioni. Se nu hvor forunderligt det er gået mig, i stedet for at jeg former hende og giver hende skikkelse, er det hende, der former mig og giver mig skikkelse. Hun har sine hænder omkring mit hjerte og gør det frit og gør mig tom. Forført mig til døden, og med mig dør også min drøm, den skønne figur. Billedet af Eva moren, jeg ser det nu, og hvis jeg har kræfter i hænderne, kunne jeg forme det, men hun ønsker det ikke. Hun vil ikke, at jeg skal gøre hendes hemmelighed synlig. Hun vil hellere, at jeg skal dø. Og jeg dør gerne, hun gør mig det lidt se nu, og forunderligt det er gået mig, i stedet for at jeg former hende. Giver hende skikkelse, er det hende, der former mig og giver mig skikkelse. Hun har sine hænder omkring mit hjerte og gør det frit og gør mig tom, forført mig til døden. Med mig dør også min drøm, den skønne figur, billedet af Eva moren. Jeg ser det nu, og hvis jeg har kræfter i hænderne, kunne jeg forme det. Men hun ønsker det ikke. Hun vil ikke, at jeg skal gøre hendes hemmelighed synlig. Hun vil hellere, at jeg skal dø, og jeg dør gerne. Hun kommer det lidt. Se nu, hvor forunderligt det er gået mig, i stedet for at jeg former hende og giver hende skikkelse, er det hende, der former mig og giver mig skikkelse. Hun har sine hænder omkring mit hjerte. Hun vil hellere, at jeg skal dø, og jeg dør gerne. Hun gør mig det lidt. Se nu, hvor forunderligt det er gået mig, i stedet for at jeg former hende. Giver hende skikkelse, er det hende, der former mig og giver mig skikkelse. Hun har sine hænder omkring mit hjerte og gør det frit og gør mig tom, forført mig til døden. Og med mig dør også min drøm, den skønne figur. Billedet af Eva moren, jeg ser det nu. Hun ønsker det ikke, hun vil ikke, at jeg skal gøre hendes hemmelighed synlig. Hun vil hellere, at jeg skal dø, og jeg dør gerne. Hun kommer det lidt til nu, hvor forunderligt det er gået mig, i stedet for at jeg former hende. Giver hende skikkelse, er det hende, der former mig og giver mig skikkelse. Hun har sine hænder omkring mit hjerte og gør det frit og gør mig tom. Forført mig til døden, og med mig dør også min drøm, den skønne figur, billedet af Eva moren. Jeg ser det nu, og hvis jeg har kræfter i hænderne, kunne jeg forme det. Men hun ønsker det ikke, hun vil ikke, at jeg skal gøre hendes hemmelighed synlig. Hun vil hellere, at jeg skal dø. Jeg dør gerne, hun gør mig det lidt. Se nu, hvor forunderligt det er gået mig, i stedet for at jeg former hende og giver hende skikkelse. Er det hende, der former mig og giver mig skikkelse. Hun har forført mig til døden, og med mig dør også min drøm, den skønne figur, billedet af Eva moren, jeg ser det nu. Er det hende, der former mig og giver mig skikkelse. Hun har sine hænder omkring mit hjerte og gør det frit og gør mig tom, forført mig til døden. Med mig dør også min drøm, den skønne figur, billedet af Eva moren, jeg ser det nu, og hvis jeg har kræfter i hænderne, kunne jeg forme det, men hun ønsker det ikke. Hun vil ikke, at jeg skal gøre hendes hemmelighed synlig. Hun vil hellere, at jeg skal dø, og jeg dør gerne. Hun gør mig det lidt. Se nu, hvor forunderligt det er gået mig, i stedet for at jeg former hende og giver hende skikkelse. Er det hende, der former mig og giver mig skikkelse. Hun har sine hænder omkring mit hjerte. Gør det frit og gør mig tom. Forført mig til døden, og med mig dør også min drøm. Men hun ønsker det ikke. Hun vil ikke, at jeg skal gøre hendes hemmelighed synlig. Hun vil hellere, at jeg skal dø, og jeg dør gerne. Hun gør mig det lidt. Se nu, hvor forunderligt det er gået mig, i stedet for at jeg former hende og giver hende skikkelse. Er det hende, der former mig og giver mig skikkelse. Hun har sine hænder omkring mit hjerte og gør det frit og gør mig tom, forført mig til døden, og med mig dør også min drøm. Den skønne figur, billedet af Eva moren, jeg ser det nu, hvis jeg har kræfter i hænderne, kunne jeg men hun ønsker det ikke, hun vil ikke, at jeg skal gøre hendes hemmelighed synlig. Giver hendes skikkelse af det.